altid haft en drøm om at træde ind i en moské og så føle mig omfavnet og rummet og hjemme. Kvinder er nødt til at tage titlen, fordi vi får den ikke foræret nogensinde. Hvordan har du det med, at jeg har åbnet en moské med kvindelige imamer? Det er pragtfuldt, synes jeg. Men når man går så langt at lave en ny islam, det virkelig etablerer vrede, fordi ingen vil acceptere den der her. Du kommer med et bevis fra Koran, så fuldstændig manipulerer det, fordrejer det til din egen fordel. På profetens tid, der var kvinder ligestillet med mænd. Hvorfor er det gået så galt? Det er et forsøg på at gå tilbage til kilderne. Ja, det er der, hvor jeg vil være uenig. Ikke tilbage til kilderne. Og når jeg taler... Du misforstår kilderne. Det tror jeg simpelthen ikke på. Nej, det tror jeg ikke på. Jeg støtter op om Shirins projekt, fordi det handler ikke bare om at give kvinder et nyt religiøst rum. Det handler lige så meget om at ændre mænds forståelse af den tro, som jeg selv tror på. Hvad skal jeg sige højt, og hvad skal jeg sige ind i mig selv også? I sidste instans består og beror vores legitimitet udelukkende på, at folk kommer til os. Så hvordan opbygger man en menighed? Hvordan opnår man tillid? How do we live together in a world where one man's idea of a community is another man's political prison? Der er konsensus omkring, at en muslimsk kvinde ikke kan blive hvid, men ikke muslimsk mand. Selvom I stammer fra forskellige kulturer, så deler I et fælles bånd af kærlighed til hinanden og til jeres skaber. Konsekvenserne ved ikke at vi folk, der elsker hinanden, er meget mere fatale end det modsatte. Jeg erklærer jer hermed for mand og hustru. Shirin Kangkang, jeg synes, du er gået over alle forbudte streger i islam. Hvis jeg var dig, så ville jeg hurtigst muligt vende tilbage til islam og til Allah og lave tawbah, før det er for sent. Nogle gange har jeg sådan en naiv forestilling om, at når det kommer ud, så vil folk alligevel rumme det. Vi må vælge vores kampe med omhu, tænker jeg. Så lad være med at brænde broer af allerede fra starten. Vi må ikke brænde nogen broer. Det er umuligt, hvis man skal skabe forandring.